Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, vi vlogger, og vi er på vej ud til en skov, der ligger herude. Elmelund skov. Ej, Elmelund skov, what the fuck. Men ja, så er vi på vej ud for at filme lidt, men Med me. hvad står den inde der? Så skal vi på skovtur, vel? Ja. Se hestene. Men jamen, der er rigtig mange dyr herude på landet. Det er sgu dejligt. Jeg vil sige det sådan. Men ja, der er rigtig mange ponyer og alt muligt lort. Vi er gået forbi en god gammel gård. Ja. Det er der sgu over det hele. Men så vi er på vej ud i skoven og vise jer lidt ting. Jeg har nogle ting, jeg gerne vil vise jer. Og dig lidt. Har du? Ja. Men ja. Så vi ses på vej derude. Hej igen, så er vi tilbage, og vi er nået lidt længere derude af. Vi kan stadig se flotte heste. Meget lidt. En del faktisk. Men vi når faktisk lige til en lidt mærkelig ting her. Det er... Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er. Jeg tror, det er noget med nogle brønde og kloakker eller sådan noget. Men den er også på vej ud til skoven. Så ja. Men nu skal vi se noget action. Action. Ja, noget action. Hvad mener du? Noget run. Noget run. Noget action. Jamen, så løber vi lidt. Altså, den ligger derude, kan I se. Ja. Prøv lige at se den der skov, den er helt skråt ned. Ja, den ligger på sådan en bakke. Ja, det kan man også se her. Det er et meget bakket område. Vagt område. Lol, kan du huske de der ender dernede? Altså, jeg er ikke sikker på, at det er dem, men de fløj derovre. Nej, de skulle da lidt langt fra Galvesøen. Hvis det altså er der, hvor de skal være. Eller, det ved man aldrig. Ja, så er vi kommet meget tæt på skoven. Jeg er faktisk i skoven. Ja. Fuck det. Ej, men der er en anden vej ind. Den er meget nemmere at tage, så jeg tror bare, vi går lidt videre. Så. Vi går lidt videre. Det er altså også ret scary at gå derinde. Det er det ikke. Jeg tænkte på, at det var scary. Jeg skal nok holde dig i hånden. Hvad? Lasse, det er en fremmed hus, det der. Nej, det er ikke fremmed for mig, men det er nok fremmed for dig. Det er alt for nuttet til mig, Valde. Ja, jeg kender dem, der bor der så. Nej, hold i hånden, det er alt for nuttet til mig. Ja. Den der lysning derinde. Okay, man kan ikke se det på YouTube, men ja, derinde, der kan vi gå op. Der er der sådan en vej op. Ja, så er vi ses jo lige derovre. Wait. Illuminati confirmed. Ja, så er vi her igen, og så ja, nu er vi henne ved lysningen, og hvor vi kan gå op i skoven her. Ja. Ja, det er ret scary. Det kan jeg ikke. Og så kan I se bare det er simpelthen for nuttet. the hidden light. Hvad er der? Kom forbi. Nå, så er vi på vej op, og vi er næsten oppe ved bakken her. Det er sgu langt. Og jeg har lige hørt, man kan finde svampe herude. Ja, lol, men... Okay, I kan ikke se det på YouTube, men der er sådan nogle gule blomster derom. Det er rasp. Ja, rasp. Det kunne jeg med min telefon, Valde. Hey. Det er lige meget. Det er min telefon. Det kunne vi også, hvis jeg havde min telefon. Ja. Det kan vi så sige. Men Den er HD. i hvert fald, nej, min er mere end HD. Min er fuld HD. Lige meget. Min den optager fuld HD, og den kan bare bruges som GoPro i lommen. Ja, det kan min også. Det er mega fedt. Ja, men som I kan se, det her det er sådan lidt bare en mark. Hvor der er nogle forskellige ting. Og der er også nogle jægerhytter rundt omkring. Græshopper. Du er en græshopper, Allo. Kom. Ja, jeg har en... Der er faktisk Lave lidt action igen. Det synes jeg godt nok ikke. Lol, der. Men der er faktisk en jægerhytte her også. Det er ikke en hytte, det er bare et jægertårn.
Det er der også derovre, som jeg vil vise jer. Derovre af. Men det kommer vi tilbage til senere. Men det her det er sådan set bare en stige, hvor man kan sidde op. Ja. Yeah. Så det er tit. Men ja, vi ses over ved den næste hytte. Og så er vi herude. Ved det flotte jægerhytte her. Ja, ved jægerhytten. Så kan man bare stå og snipe ud over marken, fordi der er rigtig mange harer her. Så ja. Men de så er slip. ikke, fordi de holder fast. Nej, men det kan ikke Det ved sige jeg ikke dem. så meget om. Det ved Valde lidt om. Nej, egentlig ikke, men herude. Nu missede det. Nå, lad os lige prøve at gå op i den, så kan vi få en god udsigt. Så får du ikke her, man klatre op. Nej, der er en stige her. Hvad? Der er en stol heroppe. LOL! Der er meget spindelvæv. Nå, Valde, der er langt ned her. Ja, men lad os bare komme derned, altså. Vi skulle alligevel hen til den her hytte. Og det skal vi altså ikke op i, for den er virkelig ikke stabil. Ja. Sidste gang jeg var oppe i den, der knækkede jeg. Eller der knækkede. Ja, det... Au! Det minder om, den her Minecraft-server... Eller, nej, vi spillede Minecraft før. Ja. Der er vi blevet pisse gode. Ja, men det var bare ultimate chill survival. Med chill-musik. Det er bare... Altså, når Minecraft-server, de kun har én ting, så det er jo fordi, de sætter meget pris på den ting. De har så survival som den ene ting, så alle de spiller survival. Og det er jo skide hyggeligt, når alle spiller det samme. Og de bare har styr på det der med plugins og sådan noget. Så det er jo skide hyggeligt. Ja, og vi skulle mene, der var en jægerhytte mere hernede, så vi prøver lige at finde den. Skal vi lige se skilt fra dig, Valde? Jamen, hvad skal jeg? Du skal hoppe over den der. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Kom så, samlet ben. Ja, men det kan jeg. Nej, bare hoppe over den, Valde. Kom så, du er parkourmester. Jump confirm. Skills! Ja, og så er vi kommet til hytten. Woohoo! Men Det er den tredje jægerhytte. ja, jeg tror nok, der ligger et par stykker mere, men jeg aner ikke bare ikke lige, hvor de ligger henne. Ja, du er Men som sagt, vi skal ikke gå op i den her, fordi... Yes! Dårlig kvalitet. Bruger de dem overhovedet mere? nej, det er bare en forældre hytte. Stigen holder fint. Men vi skal ikke derop alligevel. Det hele det stykke, der kommer til at flække, det er at kigge op. Besked fra Lasse. Hold jer væk. Ja. Okay, det her, jeg har jo bare lige et bræt af, og så er der sådan noget herunder. Altså, ovenpå. det er mega klamt. Det skal ikke falde ned i hovedet på kameraet. Eller mig. Jeg vil gerne falde ned i hovedet på dig. Ja, det er kræftet med klamt, Malte. Mm. Det er så klamt. Kan jeg også bare gøre den her? Au. Ja, og så er vi på vej hjem, fordi nu har vi... Jeg får med at ryste kameraet, Malte. Det er dårligt. Nej, stop. Nå, men ja, vi er på vej hjem, og så... Ja, vi går sådan set bare den samme vej hjem. Så... Hen til Illuminati-stenen. Ja, det... De fleste ved nok, hvad Illuminati er. Men det er fordi, den her figur, den... hvis I har set Americans dollarsedler, så har den det her, vi lige går lidt tættere på, så har den det her snit, hvor det er så en pyramide, og så har den det her snit her, hvor der så er et øje her. Og så det er så Illuminati-trækanten, der er der, og så en pyramide. Så den figur er sådan lidt Illuminati-agtig. Se, der er en vinbærsnegle. Det er det sgu. Nå, vi siger, vi går i hvert fald hjem med, og så siger vi vel for at vælge på et eller andet tidspunkt. Ja, men det er jo sådan set bare historien om dem. Og så går vi ellers hjem af. Og så siger vi farvel. Så. Okay, vi er kommet lidt længere. Vi er kommet ud på markerne. Og den der bus, den ser sindssygt flot ud. Er du så færdig? Det er ikke bare nogle træer. Jo, men det er så... Og vi er stadig på vej hjem. Ja, men Fakta, det... vi har været her 2 gange.
Men det er simpelthen en masse træer, der er formet til det der. Det var sindssygt sjovt at være derinde. Ej, pis! Gør du det for dig selv? Ja, okay. Ja, okay. Så begyndte det at regne. Og vi skal have iPad'en væk i en fart, eller så det kuk. Ja, men vi prøver bare at komme hjem. Så vi kan afslutte den her video. Ja, vi er næsten hjemme. Vi skal lige sige hej til hestene. Ja, vi skal lige sige hej til hestene. Men ja, så vi ses over ved hestene i hvert fald. Hej, min hest. Hvad hedder den? Det ved jeg ikke. Nå, der kommer Blondie. Hej, Blondie. Det er den eneste hest, jeg kender her. Nå. Ej, du vil gerne. Du er stor. Hej. Okay, jeg skal hjem nu, fordi det regner endnu meget. Ja, det er du nok ret i. Vi skynder os hjem. Okay, så er vi hjemme, og det har været en rigtig sjov tur og god tur. Men det er begyndt at regne. Ja, det var sgu lidt noget, men jeg håber, I nåede videoen. Ja. Og det er alt herfra. Og der vil være links til ham hers kanal i beskrivelsen. Ej. Så ja, vi ses i næste video, og ja, jeg håber, I nåede videoen. Hej hej.